Jamen, jeg hader jo at tabe, ligesom mine spillere formentlig gør, så det er en rigtig, rigtig ærgerlig følelse. Men jeg må også bare erkende, altså, at sådan lige umiddelbart vurderet, så møder vi et hold, der er noget bedre end os i dag, og derfor er det fortjent nok, at vi taber. Det kunne være blevet større. Midtjylland, de matcher os måske lidt hårdt i dag, og vi er hele tiden en halv eller en hel meter efter. Så ja, pisse ærgerligt, men det er jo nok en fortjent nok sejr. Jeg synes jo primært, at vi bliver matchet meget hårdt på de fysiske parametre, på duelspillet, standardsituationen, som kommer til at sætte os under et enormt tryk. Så jeg synes, vi mangler noget sådan lidt, altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men et eller andet i forhold til at kunne stå fast i duellerne. Jamen, man kan sige, det der med mig, det er jo, jeg er i gang med en proces for at komme tættere og tættere på holdet og kunne få flere og flere minutter. Nu har jeg haft en 3 indhop på halv time, 20 minutter, så nu kommer der 14 dage, hvor vi kan bygge yderligere på, og kan man sige, det går fremad hver dag, og så er det sindssygt positivt, men nu må vi se her om 14 dage, om jeg kan bidrage med noget mere. Hvis jeg skulle stå og pege ud, hvad det er, jeg synes, vi halter med i dag, så er det temmelig mange ting, så nu skal jeg sådan lige tænke mig om at se kampen igen, men altså, det er klart, der er noget omkring duelspillet, der er noget omkring standardsituationerne, men vi skal også være dygtigere med bolden, det synes jeg heller ikke, at vi var i dag. Jeg synes ikke, der var så voldsomt mange ting, som jeg synes var fantastisk godt i dag. I er stadigvæk uden sejr i Superligaen. Hvad er sådan problemerne for jer, som du ser det? Jamen, i andre kampe synes jeg, det har været, at vi ikke måske helt har scoret på vores chancer, og vi også har lukket lidt for lette mål ind. Altså, i kampen i dag synes jeg bare, at vi møder et hold, der er væsentligt bedre end os på dagen. Så der er ikke så meget at komme efter i dag, synes jeg. Kan ærge mig lidt mere over nogle af de andre kampe, hvor jeg synes, vi har mere at byde med. Mange tak. Programmet blev præsenteret af Oddset.